sat understel på? Ja. Så filmer vi. Nej, du var da ikke også filme, mand. Tak for lov. Tak for. Hvad sker der, mand? Ja. Vi skal lige finde ud af, hvor lang den her sno er. Ja. 20 meter. Ja. Jeg træder lige der. Hop. Det går galt det her. Kørt, Brian. Du skal nok give den lidt pedal derude af der. Du tør godt bare lade det sidde der. Når det ikke? Skal vi have tape på igen? Ja, det kan godt være. Lige give den et stykke. Ja, måske bare 2 små stykker ned på siden der. Det er også mere. Det var velcroen også ved at komme af. Limen den bandt ikke så godt. Jeg tror vi skal have det tape på, Frank. Fordi at da jeg hiver op i kameraet der kom velcroen så med af der for flueren. Nå, okay. Så det kan godt være at lige 2 små stykker tape ude på siden. Var det ikke Øjvind, der havde noget? Som en ekstra. Har der bagflad med sko her? Det er meget godt. Ja, men vi har noget af det velcro. Det er bare ude på siden der. Så bare lige det er sagt. Så 2 små stykker ude på siden der lige. Hvad skete der have? Vi filmer noget slæb. Vi kan filme den der var slæb. Nej. Det kan Der ligger bare det. Så. Så er det lidt mere. Nu er jeg et billede. Prof, det ikke? Nu er det prof. Nu er det på. Jeg ved ikke, om man skal have en hjælper på den der vinge der, eller et eller andet. Det kan godt være, du bare kan lægge den på jorden. Det kan godt være. Nu er du sat. Ja. Jeg trimmer den lige til den vej der. Så prøv at bære den ud på midten, så vi starter ude på midten af banen der. Ja. Filmer den, må jeg lige se en gang. Filmer den nu? Har du sat Stop den en til? gang. Se en gang. Den lyser rødt. Den burde filme. Pas på, du ikke lige med. Pas på, du går bare stille og roligt. Ja, Jeg lå længere uden dig. Ja, det går. Ja, så vi ikke får i kopper med. Det er skørt det her. Længere ud, Frank. Skal jeg køre nu? Ja.
har fået fat i noget over på den anden side, eller en cyklist eller et eller andet. Ja, god det. Det var med kamera, det. Så kan du se, hvad der Det bliver altid video, det her, mand. Ja, nu har jeg troet, du ville være klæder op. Jeg skal nok holde motoren i ro der. Ja, der er motoren i ro, så er det fint. Det kan jeg se, men du har en drop ting på. Ja, ja. Der er ikke noget med det motor.
din tur nu. Til at løbe. Til at løbe. Det er meget sindigt. Der skal 3 mand til at lette den her lille mini-Swift. Hvad er der Der skal en til at styre den, der skal en til at trække den, der skal en til at løbe med den. Ja. Sig mig, hvad er der sket med motoren på den nu? Det ved jeg ikke. Er der sket noget? Nej. Der har været motor på den. Det er der stadig. Jamen, jeg tror, det var sportens skyld. Det var jo bare... Det var da bare... Siger du? Jamen vi kan godt... Er du med? Skal vi... Øjeblik. Værsgo. Brian! Jeg skal lige hjælpe herovre. Du kan slukke kameraet der. Ja. Jeg skal lige have... Frank i luften. Jeg gør det.